Danmark er et af verdens ældste monarkier. Vi har haft rigtig mange konger. Siden Margrethe den Første har nogle af vores konger haft et par rekorder i antal af børn, ægteskaber, krige og fester, imens de sad på tronen. Olaf den 3. var kun en lille dreng på 5 år, da han blev konge. Christian den 4. var 11 år, da han overtog tronen efter sin far. De ældste. Frederik den 8. blev først konge, da han var 63 år. Frederik den 1. var 52 år, da han overtog tronen efter sin nevø Christian den 2. Christian den 10. var Danmarks absolut højeste konge. Han målte næsten 2 meter. Christian den 1. var den næsthøjeste konge med 188 cm. Korteste regeringsperiode. Frederik den 8. regerede kun i 6 år, inden han døde kort før sin 70-års fødselsdag. Christoffer af Bayern var kun konge i 8 år, inden han døde af feber som 31-årig. Længste regeringsperiode. Christian den 4. var konge af Danmark i næsten 60 år, selvom rigsrådet regerede for ham, mens han stadig var barn. Christian den 9. var konge af Danmark i næsten 43 år. Mistede troner. På grund af store problemer blev Erik af Pommern i 1438 tvunget til at forlade Danmark og give tronen videre til Christoffer af Bayern. Christian den 2. forlod i 1523 også landet på grund af indre stridigheder. Han forsøgte senere at generobre tronen, dog uden held.